Goddag, velkommen til Brians anmeldershow, hvor vi igen skal have anmeldet en bog. Jeg er i dag kommet i mit nye køretøj, en Aston Martin, lyserød, som I kan se. Ja, den er fin. Ikke mere om det. I dag har vi fået bogen Harry Potter, og de er et eller andet, jeg ikke kan huske, anmeldt af anmelderen Lars. Han har en god mening om bogen, må vi da håbe. Goddag, Lars. Hej. Hvad synes du om bogen? Super! Den er god, fordi den er en god bog. Men vi skulle også få det til at analysere billedet bagpå. Den der. Det er en kubling. Det er sådan... Må vi lige få et blik på koblingen? Nej, det er ikke tage bogen. Nej, slap nu af, Lars. Slap nu af. Okay, jeg tror bare, vi stopper her, Lars. Er det okay? Den er god. Du kan godt få dit bolsje bagefter. Okay, Lars? Bolsje? Ja. Okay. Læs den. Vi stopper her for Lars. Vi har også fået en hader af bogen med i dag. Det er Niels herovre. Hej Niels. Hvorfor er det, du hader Harry Potter? Hey, runde briller. Og nørd. Og sådan noget grydehår. Nej Niels, jeg tror, du har helt misforstået det. Hvorfor hader du Harry Potter? Ja, det er dum. Hvorfor? Nej, jeg er ikke dum, og bare... Nej, Lars, det er ikke din tur nu. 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 Lars, nej. Niels, nå. Nej, jeg ved ikke, du skal ikke det her. Vent, Niels. Nej. Skal du da i hovedet nu, ikke? Også dig.